Den her video er i samarbejde med Disneyo. Og inden videoen kommer alt for godt i gang, så vil jeg lige hurtigt vise jer mine yndlingsbilleder fra hjemmesiden. I har sikkert set den før, hvis I har set den her video. Men der viser jeg altså mine absolut yndlingsbilleder fra hjemmesiden. Og jeg vil vise jer min opdaterede væg herinde. Hvordan det ser ud nu. Jeg har lavet meget om på mit værelse. Så jeg tænker lige bare, at jeg vil vise jer, hvordan det ser ud nu. Men i hvert fald, jeg har en rabatkode til jer, der hedder Lærke30. Og den giver altså 30% på Disneyos hjemmeside. Så I kan bruge min kode, hvis I vil, og spare nogle penge der. Hvis I ikke kender Disneyo, så er det altså en Disneyo. Jeg siger Disneyo. Der er nogen, der siger Disneyo. Jeg siger Disneyo. Hvis I ikke kender Disneyo, så er det altså en hjemmeside med de smukkeste plakater. Der er alt fra abstrakte billeder til nogle smukke billeder til billeder, du selv kan designe. De har det. Det største udvalg af de smukkeste billeder. Det jeg synes er virkelig smart ved hjemmesiden, det er, at jeg har ligesom sådan en farve. Hvad hedder det? Sådan, ja, mit værelse. Jeg har nogle bestemte farver, der går igen på mit værelse. Og det er altså hvid og rosa og lidt beige. Så det jeg synes er mega smart ved hjemmesiden, det er, at du kan gå ind, og så kan du sådan trykke af, hvilke farver du sådan går efter. Så kommer du altså ind på alle de billeder, der passer ind under den kategori. Og det gør nemlig, at det er super nemt at matche. Jeg synes, det er rigtig dejligt, at man går ind og vælger farverne, fordi at det gør for mig, at alle de billeder, jeg har valgt, de sådan, farverne går ligesom igen i dem alle sammen, så det ser virkelig fuldendt ud og ikke særlig rodet. Men ja, jeg vil egentlig bare lige vise jer min væg, og så husk at bruge koden LARKE30, hvis du vil spare nogle penge på Disneyos hjemmeside. Jeg vil vise jer mine favoritter. Jeg har sådan helt midlertidigt lavet sådan et hyggehjørne på mit værelse. Det er slet ikke noget, der plejer at være der. Det er fordi, at jeg er begyndt at læse mange bøger. Jeg kan godt lide sådan at sidde og hygge, og jeg ved ikke hvorfor, jeg kan bare ikke så godt lide at sidde i min seng mere, fordi at jeg føler, at så bliver jeg træt. Så jeg har valgt at sådan lave sådan et hyggehjørne ned i hjørnet på mit værelse. Her har jeg mit hyggehjørne. Jeg har sådan set bare lagt mine puder og mine dyner og tæpper og sådan noget her. Og så her kan I simpelthen se mine fine billeder. Jeg har også stadig mine blomster op der, som jeg lavede i min makeover-video. Så jeg elsker bare det her hjørne. Blomsterne og billederne har ligesom de samme farver, så jeg synes, det passer virkelig godt ind. Så jeg har også lige lavet to blomster der, sådan, så det ligesom, det ser mere sådan fuldendt ud. Men det her, det er egentlig bare mit hyggehjørne. Det er altså min yndlings, jeg er kommet frem til her. Jeg elsker det der. Jeg havde også et par plakater der, men dem har jeg altså rykket et andet sted hen, så det ikke blev for meget. Jeg har valgt sådan at sætte meget sådan rodet op, fordi det synes jeg er, det synes jeg bare klarer stedet rigtig godt. Jeg elsker sådan noget der. Jeg skulle vælge billeder, og gik jeg ligesom ud efter, at det skulle være roligt. Det skulle være sådan nogle billeder, der giver en rolig stemning. Så derfor har jeg valgt sådan få farver og mange bløde farver og ikke noget sådan, vel, det skal være sådan meget roligt og vand og skyer og sådan noget, sådan, så det giver sådan en, der er rart at være, stemning herinde. Jeg elsker at have sådan en hyggehule her. Altså, det er jo ikke en hule, men jeg elsker sådan en hyggeareal. Og så kan man ligge og kigge op i mine blomster. Så det er bare et eksempel på, hvordan du kan indrette Disneyos plakater på dit værelse. Hvis du også vil have et hyggeligt værelse eller lidt ekstra, så kan du bruge min kode og spare lidt penge på hjemmesiden. Og tilbage til videoen. Du skrev nej i går, jo. Ja, men nu siger jeg ja. Hvorfor ser jeg dum på kameraet? Jeg ser altså godt ud i det lover jeg. Og så skrev han, er du seriøs? Er det et? Er du seriøs, eller er du seriøs? Okay, min mor er væk nu. Opdatering. Fokuserer du på mig? Jeg har ikke briller på. Jeg kan overhovedet ikke se, om du fokuserer det. Min mor skulle ind og have sådan noget massage i dag. Herinde ved søerne. Jeg kørte med hende herind, fordi at jeg så det som en mulighed. Hvis I har set min sidste vlog, ved I, at jeg er i gang med at læse Kvinden i buret. Og på de første sådan tre dage, der læste jeg så langt. Men så startede jeg skole, og så ja, kom jeg lidt ud af den. Så jeg har ikke læst de sidste par dage. Og det gør mig mega ærgerligt, fordi jeg elsker at læse, og jeg vil rigtig gerne vide, hvordan den ender jo, ikke? Derfor så jeg det som en mulighed, det her. Og nu vil jeg sætte mig ned ved vandet. Jeg vil lige se, om jeg kan finde en kaffe. Og så vil jeg sætte mig ned ved vandet og læse en bog. Det er simpelthen det bedste, jeg ved. Det er simpelthen så hyggeligt, når man sidder udenfor og læser. Let's go. Jeg ved ikke helt, fordi vi har altid haft et tæppe omme bagi. Og det havde jeg jo tænkt mig at tage med, fordi så kunne jeg sidde på græsset. Men tæppet er væk. Så hvis det ikke ligger i bagagerummet, så er der nogen, der har taget det. Det er sikkert mig, for jeg har bygget en hule ud af en masse tæpper. Where you going? Where you going? Og min taske er ikke stor nok til min freaking bog, så den skal jeg bære i hånden. Men det har jeg da også fint nok med, fordi så ligner jeg sådan en aesthetic college student, som går og studerer. Kender I det? Nej, det gør jeg ikke. Bare glem det. Det er mig, der skør. Synes, jeg bliver sindssyg. I want some coffee. Thank you. Please. Oh, bloody hell. Jeg øver mig i britisk, fordi det er sexet, okay?
I'm back. Jeg gik ned og købte en kaffe, en islatte med vanilje sirup to go, og så satte jeg mig på en græsplæne og læste min bog. Jeg nåede at læse 7 linjer, før jeg måtte give op og gå tilbage til bilen, fordi at det blæser meget. Og hvis I ikke har prøvet at læse en bog i blæsvejr før, så ser det sådan her ud. Det er svært, ikke? Jeg håber, I forstod essensen. Jeg blev virkelig dårlig med igen. Jeg blev nødt til at sige noget. Jeg er blevet forelsket. Nu er det derude. Hun hedder Maja. Ja. Jeg fandt en pige på YouTube her for en lille uges tid siden. Maja. Hvad hedder hun? Maja Munde Trunde. Det var ikke det, jeg mente. Rosenmunde. Rosenmunde, er det hun hedder? Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har fundet hende før. Det gør mig faktisk rigtig ked af det. Det jeg prøver at sige, det er, at jeg fandt hendes YouTube-kanal. Og nu har jeg ikke rigtig lavet andet i den her uge end at se hendes videoer, fordi hun er det dejligste menneske, der findes. Jeg så vitterligt hendes videoer, var sådan der, jeg vil være venner med dig. Jeg har brug for en ven. Du skal være den ven, fordi at du er virkelig sej, ikke? Sej. Hun er virkelig, virkelig, virkelig grineren. Hvis I ikke har set hende, gå ind og tjek hende ud. Hun er simpelthen det skønneste væsen. Jeg bliver så glad af at se på hende. Jeg føler bare, at jeg svinger godt med hende, og jeg kender hende ikke engang. Kender I det? Det var bare lige en anbefaling. Hvis I kender hende, gå ind og se hende. Maja, hvis du nogensinde ser den her video, ikke? Vær venner med mig, please. Lad os lige være venner. Nu. Så drenge, jeg falder med. Jeg ved ikke, hvad jeg fejler. Et eller andet fejler helt sikkert. Nu har jeg gået forbi 3 gange ham der, og det er lidt smørket. Wish I couldn't miss you. It's still a little hard to say. And I should be strong by now. Jeg har fundet den her sang, og jeg elsker den. Still a little bit of your face. I haven't kissed. Ja. Altså klokken den er 16:24. Min mor burde være færdig 15:15. Burde jeg være nervøs? Eller burde jeg bare gå ud fra, at hun er langsom? Jeg er helt ved siden af mig selv. Kan I mærke det? Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg ved ikke, om jeg skal grine eller græde. Jeg har lidt lyst til begge ting på samme tid, men det tror jeg ser lidt uhyggeligt ud, så. Ah! Humørsvingninger. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg ved ikke, hvad der sker. Klokken er snart 5, og det lige går for mig, det eneste, jeg har i maven, det er kaffe og et stykke kage. Hallo, jeg hader, når man sender en risky tekst, og så går der bare vildt lang tid, før personen svarer, men der bare står. Hvis der er nogen, der ser med, som er mellem 18 og 22 år, så skriv til mig, for jeg mangler venner. Og det er ikke for sjovt. Skriv til mig. Bliv venner med mig. Jeg er ret sjov nogle gange. Og jeg er virkelig skør, så jeg vil ikke stille fokus for dig. Eller vil jeg, fordi jeg er virkelig skør? Jeg kan ikke se nogen grund til, at du ikke skal skrive til mig. Hvad så, så er du ikke nede i søen? Fordi det blæser så meget, mor. Nej. Mor. Hvad synes du om, fordi jeg sidder og taler om, at jeg ikke har nogen venner, ikke? Ja. Hvad synes... Tak for det. Jeg har brugt 9 minutter på at brokke mig. Hvad er det? Jeg gider ikke vaske op, så laver jeg det helt ens på. Så er der lavet sådan et stykke kunst her. Hej, puss! Lige skal... Nej, hun er sød. Hun er simpelthen så hurtig, hun er så sød. Hvor er du henne? Nej, ja, hvor er du sød. Nu har jeg lige lagt mig her, og så går du derovre. Det her, det er Kylle. Kylle, det er hendes yndlingslegetøj. Tobias købte det til hende. Det har været hendes yndlingslegetøj lige siden, og hun elsker den åndssvage kyllingmand, hun elsker nogle af os andre. Hun sover med den ved sin side, og sådan, hun går ingen steder uden den. Hvor er du henne? Jeg kan se dig. Jeg kan se dig. Ligger du der? Min familie, det er lige gået. Og det elsker jeg, når de gør, så jeg er alene hjemme. Fordi at det betyder, at jeg kan spille musik. Hvis I ikke ved det, så elsker jeg at være musikalsk. Og så nok det, jeg elsker allermest, det er at skrive sange. Jeg har skrevet sange, siden jeg var 11 år, tror jeg. Mit problem er bare, at jeg er for svanset til at gøre det, når der er nogen, der kan høre mig. Så det eneste tidspunkt, jeg ligesom sådan kan udfolde mig kreativt musikalsk, det er, når jeg er alene hjemme. Jeg føler altid, at jeg er travlt, fordi jeg skal nå at skrive en sang, før jeg kommer tilbage. Der er selvfølgelig mange forskellige måder, man kan skrive sange på. Jeg har skrevet sange, så længe jeg husker. Det betyder ikke noget, at jeg er super god til det. Jeg elsker min sang, men det betyder jo ikke, at jeg elsker min sang. Så jeg prøver ikke at være ekspert. Jeg siger bare, at folk skriver ligesom sange på forskellige måder.
Og jeg gør det også på en meget speciel måde, fordi når jeg skriver sange, så kan jeg kan sagtens skrive en hel sang på 10 minutter. Så det er virkelig mærkeligt. Jeg tror også, det er, fordi der er ikke noget pres, der er aldrig nogen, der har hørt min sang alligevel. Og det er også derfor, jeg sagtens kan nå at skrive en sang nu, så jeg skal bare i gang. Jeg kan ikke spille med de her negler. Det er svært med negle. Ramme ned med den her nejr. Jeg gider ikke mere. Put it all to waste. And how anyway try to explain all the I've never been so down, never so sad. All the hurt, pain, down, never so sad. Of losing someone that I never had. So tell me, was it easy to put all the love behind? And now you have to leave. So tell me why you didn't even try. Now you put it all the ways of love, and now you don't love me anyway. But I've lost someone that I never. Vi hørte en sang, jeg skrev, da jeg var 14. Jeg kunne kun 3 akkorder. Jeg skrev den her sang, fordi jeg var hjemme hos min. Det var min første kæreste, og han slog med mig. Jeg var heartbroken, og så skrev jeg den her sang, og så følte jeg mig meget sådan in contact with my feelings, ikke? Sitting alone in the darkness, sitting in my hand, wondering why. Jeg har været nede og den slik. Og klokken den er 10 minutter i 9. Og den er skidt nu. Hver fredag klokken 9, så kommer der instant influencer på James Charles kanal. Jeg ved ikke, om I kender det. Hvis I kender det og er vild med makeup, så skal I 100% ind og se det. Jeg elsker det. Og det kommer jo her om 10 minutter, så det skal jeg 100% lige ind og se. Men inden der, så skal jeg selvfølgelig lave noget kaffe til mig og mor. Friday night. I make some cool for you now. You did something to me that I can't explain. Nu vil jeg egentlig bare lige gå ind og se instant influencer. Det ser skørt ud udefra, men jeg elsker det altså. Men går lige ind her, og så ser det egentlig bare sådan her ud. Det står oppe i mit klaver derovre, og så mit tøjstativ der, fordi det hænger fast i det, ikke? Jeg har egentlig bare hygget det til med en masse puder. Det er egentlig bare det. Hyggehule. Og så plejer jeg at palme at ligge herinde ved siden af mig. Det er så hyggeligt.